Så sidder vi her, Arthur. Du sidder som formand for den ældste kreds i Mission Afrika, og derfor var det, jeg havde sådan lyst til at komme og snakke med dig. Jeg sidder med kassen her, som viser alle de gamle kartotekskort fra den gang, hvor de første kredse blev oprettet. Og I er simpelthen Danmarks ældste kreds. Det kan vi se på det her kort, at I er oprettet i februar 1915. Ja. Så det vil sige, at det var sidste år, I blev 100 år. Det var sidste år, ja. Ja. Og det her kort, der kan du se, hvem der har været formænd før dig. Ja. Jeg tror, at der er nogle af de navne, der siger der noget. Jamen, det kan jeg synes alle sammen. Klint kender jeg ikke. Nej. Lausen Kickenborg kender jeg. Og Martin Jacobsen, det er så Gustav Jacobsen. Der har lavet det gruk. Ja. Det er Gustav hans far. Ja. Og så er der en fra Rotby, han hedder Sørensen. Og der kender jeg en også, der hedder Erna Sørensen, det var hans søn. Ja. Som var landmand dernede. Ja. Og Christian Lausen, Grønkær Mark. Kender jeg også. Og Carlo Madsen har jeg været til samtale med mange gange. Ja. Han bor også i Varhed. Ja. Og Helmut Helmsen har været det siden i 53. Og det var han indtil jeg blev formand. Ja, og det er jo så det. Jeg fik jo lov til at læse brev op fra dig til årsmødet i lørdags. Ja. Og der skriver du og fortæller om, at Henry Helms kom til dig af din kone engang. Ja, det var dengang vi købte ejendom derude. Ja. I Varhed. Og der kom han for, at vi gerne have jer med i en Sudan-kreds. Ja. Kan du fortælle lidt om det besøg? Jamen, nu er jeg ikke hjemme. Nå. Det er på anden hånd. Ja. Og det var min kone, der var hjemme. Jeg skulle ud og have nogle penge. Det er familien. Ja. Men han kom der og spurgte, om vi har lyst til at få samtalemøde. Ja. Det sagde min kone, det vil vi da gerne. Og så kiggede han lidt rundt i stolen, så det er sikkert, at der er stol nok her. Der kommer 15, eller det kan da godt komme i kredsen, eller flere. Og han kone sagde, jamen så har vi da nogle tomme ægkasser, dem kan vi lige stille frem, så kan de bruges til stole. Og når folk de ser hele vejen rundt med ydervæggen der, så er der ikke rundt mange meter. Der kan se mange. Og de kom der også, og vi hævde i kakkelovnen og fik en kop kaffe og en god snak. Ja. Ja. Og du sagde, at den der stue, den var 13 kvadratmeter. Ja. Så I har siddet tæt pakket derinde. Ja, det var tæt pakket. Ja. Ja. Så en ting mere, og dengang, der var jo en selvslut, at mændene de røg tobak. Ja. Store piver. Eller cigarer. Så et lille rum, hvor der kun var knap 2 meter til loft. Der var rigtig tæt, når der lå døren op ude i køkkenet, så kom der en røgsky ud. Men sådan var det, og cigarer, de gik rundt, såvel som kaffe blev serveret. Men snakken gik, og hvad lærte du af Henry Helms om at være formand for sådan en kreds? Hvordan foregik det dengang? Jamen, det foregik sådan, at vedkommende, som havde samtalemøde i huset, skulle helst have teksten. Ja. Og det var en bestemt tekst, vi begyndte med den, og så fortsatte det ved den anden ende af alle kapitlerne. Og hvis det vedkommende, der havde samtalemøde, så var der nogle andre, der tog over og holdt det. Og min kone var rigtig god til at synge, så samtidig, i hvert fald når der var søndagsskole, så sendte de bøger, at hende kan du komme og synge. Vi mangler en, der kan synge godt igennem. Ja. Og det var hun rigtig god til. Så fik vi da en snak om, at der var mere end halvdelen, de snakkede med. Ja. Og fortalte, hvad de mente om, og spurgte om, hvad det var i tvivl om. Og Henry Helms, han var rigtig trofast til at være formand. Han var sikker på blætten hver gang. Ja. Så det vil sige, at I havde en tekst, I snakkede om, men samtidig så havde I også fokus på noget med Nigeria og Afrika.
Jamen nu var det jo en Sudan-kreds, Ja. som vi var med i. Ja. Så det var jo altid Sudan, og der var en blad, der hed Sudan-bladet. Og den... Og I samlede ind til Sudan? Ja, nemlig. Ja. I den bøsse. Ja. Ja. Det går jo, og der blev der samlet en hel del penge ind. Og så hver gang der var årsmøde, så gik der en liste rundt, og der ville godt være mange penge over den. Det er meget vanskeligt nu, for folk de siger, at vi kommer med en liste, og vi har en anden måde at gøre det på. Ja. Jamen så falder de helt væk. Det er nemt for nogen, der ikke den vej mere. Det er den samme nærhed og kendskab, som der var i sin tid. Det kniv. Det er 60 år siden, at du kom med, eller I kom med. Det var i 57, ja. Ja, der kom I med i den kreds. Ja. Og så blev du selv formand. Hvornår blev du det? Jeg tror, det er mere end 20 år siden. Ja. Det er der omkring, ja. Og I har kørt videre på samme måde? Ja, nu er vi så begyndt at få sådan en hæfte, Ja. hvor alle skal have en spørgsmål. Den, der har i huset, hvor vi er, der læser det forår op, og så er der 5 eller flere spørgsmål, hvor de er forholdene delt ud til alle og hver en halv år frem i tiden. Så inden folk de kommer til samtaler og møder, så er de tid til at se på den tekst. Hvad vil vi svare om det? Hvad vil vi sige om det? Ja. Og det er sådan set rigtig godt, for så er der ingen, der siger noget. Så er alle med på den måde. Ja. Men I mødes mere end en gang om måneden? Ja, det gør vi. Hver 14. dag? Ja. Hvis der er hul til det, men der er tit, så er der noget i missionshuset, og så er der noget andet fællesskab, vi skal med til i stedet for. Så det kniver jo at holde på 14. dag. Men der er mange af de andre bibelpræster, de har kun én gang i måneden. Ja, det er det. Men du skrev også i dit brev, at der var sådan set mødepligt. Ja, det var i de gamle dage, ja. Ja. Ellers er det meget god undskyldning, hvis det var sådan, det kom. Ja. Ja. Og sådan er det vel mere eller mindre stadigvæk? Ja, det er. Ja. Og når der kun er 8, så hvis der er en ægteskab, det kommer. Det er jo en stor procentdel, så ja, det er rigtigt. Der mangler. Så I er 8 tilbage nu? Ja. 9 er vi. Ja. Du skrev også, at det er svært at få nye med. Hvornår var det sidst, I fik nogle nye med? Hvor mange år er det siden? Det er jo en 40 år siden. Ja. Jeg nævnte godt nok brev, det er 48 år siden, ja. Men det er mindre. Ja, men i hvert fald... Fordi der er en ægtepar, der var med, det var med i KFM i avlen først. Okay. Og så kom det med i vores... Men man kan jo sige, de er jo mindre trofaste, fordi de er stadigvæk med. Ja, ja, det er det. Og rigtig flink til at komme. Og når I så har den her samtalekreds, så er det jo klart, så har I noget at snakke om, men er der nogle bestemte områder af Mission Afrikas arbejde, I især interesserer jer for? Jamen, hvis vi kender dem missionærer, som er sendt ud, og de har været i avlen og holdt møde i missionshuset, og har været det flere gange, jamen, så kommer vi til at kende dem rigtig godt og høre beretningen, de fortæller. Og så er vi nær ved at gøre en hel del ud af det, vi kender. Det er klart. Sådan er det. Det er jo også, da der var flest missionærer, der var der også flest kredse. Sådan er det. Fordi man følger de, som man kender. Ja. Men de historier, og som de fortæller derude, de har oplevet på en hånd, og det er altid interessant at høre. Ja. Så det vil sige, hvis nu du skulle sige til Mission Afrika, er der noget, de kunne hjælpe jer specielt med, det er så levende historier? Ja, det er der især det. Også hvordan der er en hånd for oven, der styrer. Ja. Der er med til at styre det, når der er valgsituationer, når det går godt. Ja. Så er det jo dejligt at vide og høre om. Ja.
og vel sådan set også at få at vide, hvad det er, der især er behov for, at vi beder om i kredsene. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja. Når man hører en historie om nogle unge, der har været ude i uføre og kommer med, og er med til at forkynde for de andre, det er jo dejligt at høre. Ja. Forleden dag, det er kun 2 dage siden, der var I på udflugt med kredsen. Jamen det er rigtigt. Det er rigtigt. Hvor var I henne? Det var en forsinket jubilæums sammenkomst, vi havde. Ja. Og du ringede og fortalte, at vi var en af de ældste kredser. Ja. Og så snakkede jeg om i kredsen sammen, det skal vi da fejre. Så bestemte man, at det ville godt være, og det var det. Det var det. Ja. Det var utroligt godt være. Ja. Det kan vi ikke bestemme foran. Men det var det. Og så var vi først en tur hen i Tvis, der er et, der hed Skauto Museum. Det var gamle rennebusmaskiner og alt sådan nogle ting, som vi var inde og se. Nogle fra Græsen, de sagde, hvad skal vi her? Jamen, vi skal ind og se nogle gamle ting. Men da jeg ikke kom ind og se det, den har jeg også blået med, den her rejrejse, den jeg har kørt med, den der havsmuskel har jeg også drejet. Så var de næsten nødt til at få det fra igen. Og så kørte vi ud til Sal Kirke næste efter. Med de gyldne altertavle. Ja, nemlig, og der holdt vi en... Da jeg læste den brev op, som du læste op i Mission Afrika, den jeg læste op for de andre, de har jo hørt det der. Nej. Så det var vældig godt, så holdt vi en kold andagt derinde. Ja. Og så kører vi videre ud til Sturborgård Sø. Den klosterruin, der ligger derude, der har været i Benedikterordenen, hvor der har været 12-15 nonner igennem næsten alle årene. Mm-hmm. Ja. Indtil det var først, det er indtil reformationen, og så var vi jo delt ud til jarler, hvor de ellers ser dem, der styrer statens ejendom. Ja. Så blev jeg pludselig en ruin i stedet for forfald. Men den så har fået bygget tag over, så vi kan se de gamle kælderrum. Mm-hmm. Ja, men det har altså været en 4 længere ejendom på en lille ø, for der er cirka 2 tønder land, hvor der var kirker og gravpladser og det hele var der. Og det var tit de enker, som boede der, de har mistet manden, og så havde de skøvet på gården. Ja. Og når de så har skøvet med, når de kom der, så kunne de bo der resten af livet. Med det kapital, som bliver med i bagagen der. Ja. Var det så også dig som formand, der har arbejdet med at forberede sådan en tur og fortælle om det? Ja, det var det. Ja. Det var det. Ja, der er mange opgaver så. Nej, men jeg spurgte om sidst vi havde bibelkreds, hvad har vi lyst til at se? Ja. Jamen, vi har lyst til at se Sturborgård Sø, og vi har lyst til at se Sal Kirke. Mm-hmm. Der var en af dem, der var med os, han sagde, at sidste gang vi var ude, der var vi i Flønne Kirke, og vi holdt en anden dag. Det var nok så hyggeligt. Ja. Så dem vil vi hellere fortsætte med næste gang, og det gør vi så. Ja. Og det er dejligt, når de synes om det, der bliver lavet. Det er klart. Det giver glæde til at fortsætte. Ja. Du har været med i så mange år, så når du tænker tilbage, er der så nogle personer, der står frem sådan mere klart for dig end andre af de missionærer, der har været udsendt i en årrække? Er der nogle af de personer, du især tænker tilbage på med glæde og tak for, for deres arbejde? Jamen, det er Gurli Vibe Jensen. Ja, Gurli Vibe Jensen, det er især på. Ja, det kan. Ja. Det hende, jeg har hørt mange gange. Ja. Og det er kolossalt nærværende beret, hun altid kommer med. Så det er min samme glæde, hver gang jeg har hørt hende. Ja, det kan jeg godt forstå, fordi hun fortalte jo fra Afrika, men hun fortalte også om en forkyndelse, som vi kunne bruge herhjemme altid. Ja. Det er rigtigt. Så hende mistede vi jo for nylig, men hun har efterladt sig store spor. Ja, en stor og god minde om det, hun har forkyndt. Og alle dem, der har hørt om det sande budskab, det er rigtig mange. Ja, som det er rigtigt. Ja, det har serveret og sendt videre. Ja. Det, som jeg sidder og tænker på, det er, at det, at I har samtalekreds, samtidig med, at I støtter Mission Afrika,
det er jo en vældig styrke i sig selv, fordi så har I altid noget at samles om. Og I har den her med altid? Jamen, den har Helmut Helms fremstillet af en 10 dåser. Og der står Sudland Missionen på, og der går mange, der koster går 100 kroner selv, og 590, nej, hvordan der. Der er med for, det gør det som det er jo ualmindeligt. Nej. Og det er jo dejligt, og når de mangler penge derude, de skal have medicin, og de skal have begyndelser med. Hvis de har begge dele med, så er det noget helt andet end kom hen til Troldmanden derude, som mener også, at de kan kurere og helbrede folk. Det sande budskab fra kristendommen, det er mere vigtigt. Jeg er haven, jeg har bjælder på. Mere end 20 tror jeg på hver strå. Bonden kalder dem for mine folk. Gud velsigne ham, den bundne knold. Jeg blev sået, mens glade lærker sang. Over grønne banker dagen lang. Humlen brumlede dybt sin melodi, og et ryle fløj